Før 1866 var abort ulovligt. Kvinder, der fik en abort, blev straffet med døden. Det gjorde de, fordi at de mente, at de skulle lide ligesom det barn, de havde været med til at dræbe. I 1866 blev dødsstraffen for at afbryde en graviditet afløst af en fængselsstraf i op til 8 år. I 1920 kommer der gang i diskussionen om abort. Thit Jensen er fortaler for fri abort og kalder det frivilligt moderskab. Thit Jensen sagde: "Kvinden som frit menneskeligt individ må have ret til selv at bestemme, om hun vil være mor, hvornår hun vil være mor og hvor ofte hun vil være mor." Thit Jensen forsøgte gennem hele sit liv at forbedre kvindernes situation i Danmark. I 1930 bliver fængselsstraffen sat ned fra 8 år til 2 år. I 1937 kan staten ikke holde styr på de illegale aborter, og har efterhånden ikke tal på, hvor mange der foretages. Rigsdagen vedtager den første selvstændige svangerskabslov. Formålet med loven var at hjælpe dårligt stillede kvinder igennem en graviditet, så de ikke ville vælge at få en abort. I denne sammenhæng bliver den statslige institution Mødrehjælpen grundlagt. Ikke alle kunne få foretaget en abort, da det stadig var imod loven. Dog kunne man få en abort, hvis 1. Den gravide kvindes helbred var i alvorlig fare. 2. Fosteret var arveligt belastet. 3. Graviditeten var ifølge af en voldtægt. I 1939 træder svangerskabsloven i kraft, og antallet af anmodninger om abort stiger. I 1956 bliver svangerskabsloven revideret. De konservative og kirkelige ledere kritiserer Mødrehjælpen for at foretage for mange aborter, som kunne have været undgået. Justeringen i loven hjælper dog ikke. Stadig flere kvinder får foretaget en abort. Mødrehjælpen skal nu stå for seksualundervisning i skolen, hvilket indtil videre har været bandlyst fra alle uddannelsesinstitutioner. I 1965 arrangerer en gruppe unge mennesker fra Københavns Universitet en abortuge, som sætter fokus på behovet for en ændring af svangerskabsloven. I 1967 fremsætter SF et lovforslag om fri abort. Partiet fremsætter lovforslaget i alt 5 gange i Folketinget, uden at blive vedtaget. I 1972 anmoder 12.052 kvinder om en abort. I 1973 blev der parlamentarisk enighed om den socialdemokratiske regerings lovforslag om fri abort, og loven blev vedtaget. Man regnede med, at antallet af aborter ville stige, men det viste sig, at det ikke var tilfældet. Siden loven indtraf, har antallet af aborter ligget jævnt på 15.000 til 20.000 indgreb hvert år. I dag siger loven, at alle kvinder, uanset deres situation, har ret til en abort inden 12. graviditetsuge. Abortloven har ikke ændret sig siden 1973, men det har været under stor diskussion at ændre den.